Hej og velkommen til den her video fra Webshop-kanalen. I denne her video, der viser jeg, hvordan man kommer godt i gang med en billig webshop, hvor du kan komme i gang for få 100 kroner om måneden. Det hedder Shopify. Hvis du klikker på linket ned under videoen, så kommer du ind til en skærm, der ser sådan her ud, hvor du kan få 14 dages gratis prøve. Og så bliver det jo endnu billigere, kan man sige. Shopify, det er en hosted løsning, hedder det. Det vil sige, at alting ligger på Shopify server, så du behøver ikke tænke på sådan noget med teknik og server og kode og alt det der besværlige noget. Du skal bare gå ind, oprette dig. Så kommer du ind på en skærm, der ser sådan ud. Når du opretter dig, så det er simpelthen din produkt eller din butik, der ligger her, hvor du kan oprette produkter, skifte dit tema, sætte dit domæne op osv. Shopify, de har sådan en theme store, hvor der ligger mange 100 gratis temaer. På den måde kan du komme rigtig billigt i gang og stadig få en webshop, der ser hamrende flot ud, som du kan se på de her, og hvor du ikke behøver hverken at kunne kode eller designe selv for at tilpasse det, sådan at det passer lige til din butik. En billig webshop, sagde jeg, ja, det koster $29 per måned at komme i gang for den billigste. Det er 150-200 kroner om måneden, og det er jo rimelig billigt, må man sige, for en fuld funktionsdygtig webshop, hvor du kan modtage betalinger med PayPal. Du kan faktisk det hele. Der er selvfølgelig, de skal også tjene nogle penge, de vil gerne have, at du bruger det professional eller unlimited. Så i den allerbilligste, så er der ikke så mange analyseværktøjer og rapporter. Du har ikke mulighed for at bruge gift cards, altså gavekort eller rabatkoder. Men det er en rigtig god måde at komme i gang på, og så kan man altid udvide, når først butikken kører, og man synes, man godt kan bruge 500 kroner mere om måneden på at få de her lækre funktioner. Så hvis du vil i gang med en billig webshop, så er Shopify helt sikkert det rigtige løsning. Du kan klikke på linket ned under videoen. Få 14 dage gratis til lige at prøve det af. Vær i gang om en halv time. Det er så nemt af det altså. Så klik på linket ned under. Der er også links til nogle af vores andre videoer om webshops. Og hvis du har nogle spørgsmål til det her med webshops, eller hvordan man kommer i gang og så videre, jamen så må du endelig bare skrive noget under videoen. Det var det. Tak, og på gensyn.